Drømmeland. Blomsterne synger deres blomstersanger. Stop! Hvem har dog skrevet det her? Farfi? Godt, lad os prøve en gang til. Dagens hårrejsende og barbariske fortælling begynder med hårrejsende og barbarisk indkøb. Nej, nogle pæne sko. Det er lige så slemt at få nye sko, som at skulle til tandlægen, der er bare mindre savn. Eller i dit tilfælde mere. Der kommer Galter, den laber. Han er bare den sødeste fyr i hele Utregodt. Hej, Galter. Afviste han mig? Hvordan kunne han afvise mig? Du store dragtand. Det er krigerkvinden Bisepja. Fyren er helt vild med hende. Hvad har hun, jeg ikke har? Og se, Fang bruger alle sine lommepenge på en Bisepia-plakat. Hun er lige så stor, som du er. Jeg vil ved med, at hun ikke kan strikke. En barbar, der strikker. Mærk dig mine ord, Dave. Det kan kun gå galt. Bisepia får mig simpelthen til at føle mig så lille bitte. Jeg bliver altså bare nødt til at få nogle muskler. Jeg kan hjælpe dig med lidt magi. Som om. Du vil sikkert trylle mig om til en eller anden vandskabning. Er det ikke det, der er meningen? Og således tager Fang Candy med til det folkelige smertefulde rum, der blandt dødelige kun kendes som motionscentret. Okay, vi starter med helt den mindelige bænkpres. Hvordan gør man? Du lægger dig på den her bænk, så smider jeg den her kampsten på dig. Og hvis du kan flytte den, så bliver du stærkere. Ja! Tror du, vi kan starte med noget mindre livsfarligt? Okay, hvad med sådan nogle benstræk? Vi spænder dine ben fast. Den her maskine, det her vildsvin vil så prøve at rive dem af. Hvis du beholder benene på, så bliver du stærkere. Ja! Skulle det være mindre livsfarligt? Nu må du beslutte dig. Vil du være i live, eller vil du være i form? Hvad siger du så til monsterhop? Du mener englehop. Nej, vi smider dig ind i et bur sammen med nogle afskyelige snemænd. Og hvis du kommer ud i live, så bliver du stærkere. Ja. Candy har besluttet sig for de magiske muster. Det var et eller andet pjat med, at hun ikke ville risikere livet. Udmærket. Her, du skal bare spise en af de magiske gulerødder. Onkel Auschwitz! Ja, gulerødder er godt forsynet, ikke for musklerne. Du skal have noget magisk broccoli. Kom nu, spis det! Du skal ikke være sådan en bangebuks. Hvordan kan jeg ikke se bange ud? Mine øjne er jo på størrelse med tekopper. Der sker jo ikke noget. Hallihallo. Hvad siger I så? Nu skal jeg ud og vise mig. Hoja! Og således bevæger prinsesse Candy sig med sin nye fortryllede krop ned til den store indendørs markedsplads. Og reaktionerne er tilfredsstillende. Du ser godt ud, Candy. Hey, Bisepia er stadig. Ja, og hun er stadig lidt større end mig. Måske skulle jeg lige spise en lille smule mere broccoli. Du er milde, en kæmpe overkrop, Candy. Du er enorm. Faktisk, så synes jeg ikke, Candy lyder særlig sejt. Fra nu af hedder jeg Super Candy. Okay. Ja! Super Candy er større end dig. Udfordrer du Bisepia? Ja, Super Candy er stærk som en okse. Bare prøv at se. Hey, okse! Nu skal vi slås! Du vinder. Krigerkvinden Bisepia er bange for min søster. Så
galt. Drengene beundrer i høj grad Candys kraftfulde fysik. Prøv at se, hvor stor min bøjting med hånd for enden er. Du mener din arm? Ja! Jeg er stor! Prøv at se her! Jeg har strikket en sweater til Candy! Den vil ikke kunne passe, Dave! Hun er blevet endnu større! Pokkers! Så bliver nødt til at give den her til hestene! Nej, hvor er den behagelig! Vi må hjælpe Candy! Hun bliver ved med at spise broccoli, og hun bliver bare større og dummere! Jeg advarede hende imod at spise mere af det! Nej, du gjorde ej! Jamen, det burde jeg have gjort! Kom nu, hvor er hun? Udenfor og slås med træer! Ja! Bedst ud af to, siger jeg! Tre! Op med dig nu! Mere slås! Jeg skal give dig slås! Ja! Fang! God halskæde! Pæn! Hold op, Fang! Vold løser ingen! Hey, du har ret! Hun er en pæn halskæde! Dave! Det er meningen, vi skal hjælpe Candy! Ja! Candy! Jeg vil gerne læse lidt højt for dig om farerne ved magisk broccoli. Ingen bær! Bær for Super Candy til at få ondt under hovedet! Onkel Ors Winch! Ikke noget problem. Hvor er den magiske ananas, som ophæver den magiske broccolis virkning? Uden den ananas er Candys tilstand permanent! Permanent? Betyder det, at den er vandtæt? Det betyder, at vi ikke kan få ændret Candy tilbage i fløde hjerne. Ingen ændrer Super Candy tilbage! Super Candy glad for sine muskler! Ja! Og således raser Super Candy gennem Udrugot, mens hun bliver stadig større og slås med alt på sin vej. Slås med tål! Ja! Det er det, jeg er bange for. Super sød minigaller. Hej, Super Candy. Husk, vi havde en aftale. Jeg ville bare lige aflyse den. Hvorfor gør min minigaller det? Fordi solen gik ud. Min minigaller er ikke lige Super Candy. Jeg vil være ligesom før igen. Mini-mennesker, hjælp mig, ikke? Der er kun én ting at gøre. Eftersom Candy har udviklet sig til et abelignende væsen, må vi søge hjælp hos Skabelsesmesteren. Og derpå begiver vores helte sig ud på en lang og farfuld færd i deres søgen efter Skabelsesmesteren. Hvilket egentlig er ret dumt, eftersom han bor lige ved siden af dem. Man skulle da tro, vi havde lagt mærke til det hus før. Hallo! Frygtløst! Jeg går ud fra, at du ikke kender Dave. Hvad bringer jeg hit? Jo, min søster har ændret sig. Ja, det må jeg sige. Hvor længe har du været en abe? Jeg er ikke en abe! Nej, hende der. Kan du gøre hende normal igen? I mennesker har ingen anelse om, hvad det kræver at skabe noget. Hej! Jeg har brugt milliarder år på at skabe noget med ryggrad. Kom nu! Okay, så lad gå. Hvem kan sige nej til en sød lille abe? Hør engang. Lad os mødes på halvvejen. Hvis I kan få hendes hjerne på rette spor, ordner jeg hendes krop. Aftale. En abe! Og således påtager vores heltes opgaven at genoptræne Candys hjerne ved hjælp af de mest avancerede pædagogiske teknikker, såsom at putte klodser i huller. Hendes evner til at løse problemer afprøves. Kan hun finde ud af, hvordan man krydser en flod? Og naturligvis dukker. Nu skal vi synge om alle farverne. Rød og blå og gul. Super Candy kan lide dukker. Super Candy kan lide. Tror du, hun er okay? Hallo, hold lige op med den dukkestemme. I fejlede med hendes hjerne. Jeg ændrer ikke hendes krop tilbage nu. Ak,
Hvad skal de gøre? Hvad håb er der for Candy? Hvad hvis vor helte aldrig kan ændre hende tilbage igen? Hvad hvis hun er dømt til et liv som et abelignende undermenneske? Hvad hvis jeg hænger dig i træ og lærer dig at være fastelavnstønde? Nå, jeg skal ændre dig tilbage. Jamen, hvorfor sagde du ikke bare det? Hokus normalus. Jubi! Nu er du mig igen. Og du har lært, at det ikke er det ydre, der tæller, men det indre, som for eksempel dit hjerte og din lever og din galdeblære og din milt. Tak, venner. Fra nu af vil jeg aldrig mere ændre mig selv igen. Når du er færdig med min negle, vil jeg gerne have ordnet håret, og så skal jeg købe en masse nyt tøj, og så skal jeg stikkes på læberne af nogle bier, så jeg får en fin trutmund. Er du fitnesstræner? Og kun deltid. Skat og lyserøde klæder dig simpelthen så godt. Fortællinger er så storslået, at de bliver fortalt fra generation til generation, kalder vi dem legender. Den fortælling, du nu skal høre, er ikke så storslået. Forstår mig ret, det er ikke en dårlig historie, der er høns med. Den er bare ikke storslået. Den farve med guldfarve. Du har min fjerdepinde. Den her er fra kusine Mimf, en fra onkel Alaric, en fra mors karatelærer og to fra folk, jeg aldrig har hørt om. Babarsk! Hvorfor sender alle folk der fjerdepinde? Jamen, det er ikke bare fjerdepinden. Vent op og ned på det hele. Det er mig, der er prinsessen i den her familie. Er du klar over, hvor lang tid siden det er, jeg har fået en gavekort? Et gavekort eller bare et almindeligt kort? Jeg ringer til mor og far. Og derfor kontakter Oswich. Trogter og glimjer med den mystiske samtalegryde. Åh, mystiske gryde, jeg hedkalder. Ah, mor og far, svar nu. Hejsa, honningmus. Åh, du godeste. Er I okay? Jo da. Hvorfor spørger du? Nå, kæderne. Jo, ser du, når man bekæmper ondskaben, så kan det ske, at man bliver sat i en djævelsk dødsfælde, hvorfra man heroisk er flygtig i det allersidste øjeblik. Hvordan går det? Dave får gaver hele tiden, og det gør jeg ikke, siger han skal holde op. Selvfølgelig får han gaver, for det er tid til, at Dave udfører sin plyndringsceremoni. Udfører? Pas nu på, herren kommer jeg. Nej, udfører din plyndringsceremoni. Det er et ritual, hvor du bliver en rigtig barbar. Eller måske ikke. Hvor uretfærdigt! Dave får et ritual, og jeg gør ikke! Piger får noget andet, skat. Du ved, plukningsceremonien. Kan du huske sidste år, da du skulle plukke æbler? Nå ja, jeg troede bare, det var et sommerjob. Du skal ikke bekymre dig om plyndringsceremonien, Sønneke. Du plyndrer en landsby, røver alle bønderne, og så bare hjem til dejlig kage. Ja, hvis der er kage, så... Men hvis du spolerer det, så vil du bringe skam over vores familie, og vi vil være ydmyget for evigt, ikke for præster. Ups, nu kommer fangevogteren. Det er tid til vores heroiske flugter til at ødelægge borgen. Farvel! For at lære mere om plyndringsceremonien, tager Fang Dave med til ceremonihulen. Og der møder dem en frygtelig forhindring. Receptionisten. Aha. Så to dele sukker og en skefuld peber. Aha. Okay, hej. Det her er min bror. Han har en aftale. Ned ad gangen til højre ved stalagmitten og til venstre ved stalagmitten. Vent, er stalagmitten den, der drøber op eller ned? Folk kender mig som plyndringsmesteren. Men I kan kalde mig for Gloria. Det er et pænt navn. Nå, Dave. Har du så brugt de sidste 16 år på at studere? Studere? Der vil du få en flot karakter. Kig! Kig! I pokkers da! Forvente af en plyndringsceremoni. Mød Galard, en knæk på dørtærsken til sin plyndringsceremoni. Jeg er både nervøs og spændt. Selvfølgelig er du det, Galard. Er du klar? Ja! Først var jeg ret nervøs, men så blev det ret sjovt. Galard er en dygtig ung barbar. Jeg er både ulykkelig og imponeret. Godt arbejde, Galard. Hvis der var flere unge mænd som dig, så var der færre bønder. Og nu er jeg en barbar.
Ingen bønder kom til skade i forbindelse med denne film. Ah, okay. 3. Nå, hvad synes du? Det er jo den rene ondskab. Hvis du ikke gennemfører din plyndringsceremoni, så vil du kaste skam over hele familien. Men hvordan kan jeg? Jeg oplærer dig. Hvorfor ved jeg bare, at det her bliver smertefuldt? Og derpå begiver Dave sig ud på en vanskelig træning. Godt så. De er de uskyldige landsbyboere. Du er den rasende barbar. Jeg tror, du ved, hvad du skal gøre. Naturligvis. Jeg vil hermed gerne formelt undskylde for alle de problemer, vi barbarer. Nej! Gør dem bange! Se farlige ud! Løb rundt og råb af dem! Råbe, råbe, råbe. Råbe, råbe, råbe. Fantastisk, Dave. Du er næsten lige så skræmmende som en gammel karton let mælk. Okay, Dave! Rigtig barbarisk eller høns hele tiden! Bare pytter på! Stjæl så guldet! Stjæl guldet! Og løb så væk nu! Dave! Hvis du bringer skam over familien, så kan du bare vente! Er det rigtigt? Og hvad har du så tænkt dig at gøre ved mig? Og Daves hoved bliver hakket af hønsene ind til den næste morgen og godt op ad dagen. Dave, det er nu den 16. time på den 16. dag i den 16. måned i 16. leveår. 16 måneder? Han er da ikke særlig god til matematik, hva'? Din plyndringsceremoni begynder nu! Din første prøve... Krigsråbet! Jeg er simpelthen så klar til den her, okay? Ja! Godt. En gang til. Krigsråb! Pas nu på, herren kommer jeg! Ak, den frygtelige vande over familien synes nær. Hvis det betyder, at David er en klog, så er jeg enig. Den næste prøve er at lægge øde. Undskyld. Først skal du lægge øde her. Så skal du lægge øde der. Og når du så ikke kan lægge øde mere, så... Okay, hvad er det, der er så sjovt? Ikke noget. Og start. Start hvad? Du skal ødelægge de bygninger! Ødelæg dem! Okay, ødelæg nummer! Ta-da! Jeg forstår ikke. Det var meningen, du skulle ødelægge dem. Det gjorde jeg. Prøv at se, hvor grimt de er malet. De frygtelige markiser. Se bare de blomster. Fra et designersynspunkt er de bygninger ødelagt ud over alle grænser. 0-0! Den tredje prøve er plyndren! Undskyld her, men jeg har fået at vide, at jeg ikke må åbne for barbarer. Det kan jeg helt sikkert godt forstå. Men jeg tænkte på, om jeg måtte stjæle jeres smykker? Jeg har ikke nogen smykker. Vi er så fattige, at vi næsten ikke har råd til at trække vejret. Det var vel nok sjovt, lille ven, men... Vi er så fattige, at vi køber brugt mad. Okay, godt så. Jeg vil være så fattig, at vi ikke engang har råd til hullerne i osten. Hallo? Er denne helte blevet opfundet? Kom nu, det er meningen, I skal grine. Vi er så fattige, at vi ikke kan købe en vokal. Okay, der er 2 fyre og en barbar. Der må det være noget mindre end 0-0. Minus 0-3, minus 0-3, minus 0-3, minus 0-3, minus 0-3. Jeg har en plan. Vi flytter til en øde ø, ændrer vores navne og forklæder os som en familie omrejsende æselopdrættere. Gør vi det før eller efter, vi gennembanker Dave? Venner, jeg er ked af det. Jeg har bragt skam og ydmygelse over familien. Jeg ved, I er sure på mig, men jeg gjorde mit bedste. Det er okay, Dave. Er det? Hvad tror du selv? Bare vent til du sover, så flår vi dig med en muslingeskal. Jeg kan godt lide muslinger. Der er en sidste prøve. Det er skrivedygtighed. Skrivedygtighed? Pas nu på, her kommer jeg. Du skal slå en seddel op, hvor der tydeligt er skrevet bekendtgørelse om hensigt til at plyndre. Start! Og derefter skriver det. Ja, han skriver, som var det hans liv, det gjaldt.
Mægtig er hans blik, og fejlfri er hans skønskrift. Aldrig før en sådan bedrift i skrivedygtighed blevet bevidnet i hele menneskeslægtens historie. Og han staver godt til med. Voila! Oh! Det må da give en god karakter. Jo da. Skrivedygtighed tæller 70% af den samlede karakter. Hvor mærkeligt. Ja, men det er fordi hele det her plyndringsceremoni har løjet sponsoreret af en fjerpensfabrik. 6! Dave, du er nu i sandhed en barbar! Jeg kan ikke blive ved med at bære dig! Og sandelig, på denne specielle dag samles folk for at ære Dave. Og også fordi der er gratis mad. Lad os synge en sang for Dave, den officielle barbar! For han er en rigtig barbar! For han er en rigtig barbar! For han er en rigtig barbar! Lægge øget! Nu forstår jeg den! Og så kan slutter vi!